Mit navn er Peter Dyreborg, og i dag er jeg rigtig glad. Yeah! Og i dag er jeg rigtig glad, fordi jeg udgiver en ny bog. Min nye bog handler om Poetry Slam. Min nye bog ser sådan her ud, og titlen er 101 Poetry Slam Ideer. Fra og med i dag kan du købe min bog. Du kan købe min bog hos din boghandler og alle mulige steder rundt omkring på nettet. Og bogen er selvfølgelig interessant for dig, som er poetry slammer. Men den er også interessant for dig, som er måske poetry slammer, eller bare interesseret i poetry slam, eller nysgerrig omkring poetry slam. Og hvis du arbejder med kreativ skrivning, det kan både være digte og alle mulige andre tekster i almindelighed. Hvis du er bibliotekar eller litteraturformidler, så er det også en rigtig god bog. Bogens undertitel er Tanker, tips og tricks, øvelser og inspiration plus det løse. Og det beskriver egentlig meget godt, hvad det er, den her bog handler om. 374 sider om poetry slam. Yeah!